og velkommen til den her video. I dag så skal vi simpelthen lave en morgenrutine. Og I kan se, han sover ham her. Og han vågner snart, tror jeg. Ham skal vi lige røre ved en gang og se, om han vågner snart. Okay, jeg vågner. Han er på katten. Ja, hej, velkommen til den der video. I dag skal jeg lave morgenrutine. Normal morgenrutine. Han skal gå ud og finder en, jeg ligger. Der var der sgu en. Så. Det var noget med morgenrutine. Så halvdelen af min morgenrutine. Jeg tager iPad'en. Du skal i seng nu, storebror. Så spiller jeg. Sov og sluk iPad'en. Så er det morgen, så skal vi i gang. Sov og sluk iPad'en. Jeg fik mig dog ud. Dig eller mig. Så. Ikke med dig. Der er film døren. Anden morgenrutine, så går vi, så går vi, så går vi, og der er ikke noget. Morgenstat. Det er morgenstat der. Kan man se det? Ja, på en hoved. Ja, man kan godt se det. Come on, guys. Og det var så morgen. Og det var så morgens dag. Jeg er i gang med morgenrutine. Tusind tak for Kasper, han vil sove. Og nu laver I egentlig bare morgenrutine. Lav så morgenrutine, skatter. Nu vil jeg stoppe denne video og sige tak, fordi jeg likede og subscribed. Gør mig rigtig glad, hvis I gad. Like og subscribe. Tschüss. Ses.